Tvis Lufthavnen er et trafikalt knudepunkt, der er drevet af tusindvis af hårdarbejdende mennesker. En af dem er taxichaufføren Henning. Henning Nielsen! Også kaldet Hornet! Jeg er 57 år gammel, kørende vognmand. Og sidst, men ikke mindst, bedårende smuk. Taxaen er Hennings vigtigste arbejdsredskab, og han plejer den, som var det en nyfødt kattekilling. Det er her, det er her magien sker. Det er godt nok en gammel vogn, men bagsædet her og plastet på stykker. Før i tiden, ikke? Det sagde jeg altid, hvis taxaen den holder og vipper, så er det fordi Henning han ligger og... Ja, så kan jeg selv tænke til resten. Knipper! Helvede. Det var meget det liv, jeg levede før i tiden. Det gør sgu ikke så meget mere. Jeg blev meget mere fokuseret på min arbejde som taxichauffør. En gang imellem, så kan man selvfølgelig godt blive lidt stresset. Men så har jeg altid et billede hængende her af min kone. Jeg kigger lige på det. Og så mener det mig om, at jeg i det mindste ikke er derhjemme. For helvede, skridt med. Også taxichaufføren Henning har svært ved at vende sig til de nye tider. Det er også svært at holde en sund livsstil som chauffør nu om stunder. Især efter de højere magter, de har bestemt, at nu må man sgu ikke længere ryge i vognene. Vi er jo nødt til at lufte ud hele tiden. Vi er pisse syge af. På vej mod gaten har Kim Larsen endelig fundet et hjørne i lufthavnen, hvor det er tilladt at ryge. Det er jo ikke sådan, at man bare kan lave regler og fortælle folk, hvad de ikke må. Vi er jo ikke i 1949 eller cirka deromkring. Og hvis folk ikke vil have røg, så må de jo skilte med det. Jørgen Leth er i færd med at reflektere over lufthavnens mange shoppingmuligheder. Min pik leder mig gennem min søgen i tøjbutikkerne. Min erigerede pik er dirigentstokken, som holder takten i den symfoni, som udgør farverigheden i min klædedragt. Hey, hey. Hej. Er du sød lige at samle op efter dig? Selv de unge mænd byder sig velvilligt til for mig. Der er stor liderlighed i tøjbutikkerne i dag. Alle vil knippes. Da Jørgen Leth er inde for at prøve tøj, gør en kvindelig ekspedient pludselig tilnærmelser til den eftertragtede ungkarl. Når kvinden byder sig til, er det vigtigt, at man er nøgen inden for ganske få sekunder. Når hun har givet mig sit ja, så svurer jeg mig fast som en liderlig abekat. Hvor hurtigt kan jeg få min penis ud af de her bukser? Til Lisbeths polterappen er striberen tydeligvis blevet en kende for begejstret for hovedpersonen. Lisbeth tager dog episoden i stiv arm og sørger for, at det ikke ødelægger den gode stemning. Jeg kan kun sige, at Mr. Adonis han gik fuldstændig over stregen. Basta bum, der er ikke mere at snakke om. Ja, jeg havde markeret, hvordan jeg gerne ville have det. Men fuldstændig ligesom tyskerne den 9. april 1940, der vader han ind over samtlige grænser, som jeg har markeret. Så der var ikke andet at gøre, end at pacificere ham. Så! Adonis, jeg slår helt af der. For helvede. Ja, du kan stå der og brokke dig, Mr. Afrika. Men nu bliver du stående der. Ja, jeg vil sige, jeg er skuffet. Det startede så godt. Tove Kaster Nol er første dame i lufthavnens parfumeafdeling. Et job, som hun har haft i næsten 12 år. 12 år? Ja, som tiden går. Men det vil sige, at jeg har startet her i butikken, da jeg har været 28. 16 år. Gammel så. Ja, jeg har sådan set altid vidst, at jeg skulle være noget inden for skønhed. Lige fra barnsben. Jeg kunne have valgt modelvejen, men det viste sig, at jeg var lige en smule for lav.
Jeg havde simpelthen ikke højden til det. For mågejæren Walter Poulsen kommer talentet for at redde liv ikke fra fremmede. Tværtimod er det en egenskab, der løber i hans blod. Jeg er mågejæger, ligesom min far var det. Min far han var så ikke ansat i lufthavnen, som jeg er det. Han slog bare måger ihjel og andre dyr. Og han havde ikke engang et gevær. Det var bare... Det var far. Som velintegreret indvandrer er flymekanikeren Osama et naturligt forbillede. Ikke kun for alle lufthavns andre medarbejdere med anden etnisk baggrund, men også for de mange danske passagerer. Danske flypassagerer, de opfører sig nogle gange en lille bit smule mærkeligt. I lufthavnens nordlige del arbejder rengøringsdamen Gylsen W. Pedersen. Og Gylsen elsker sit job. I juicebaren er juiceren og mavemuskelmodellen Oliver begejstret. Drengedrømmen om at komme med i Paradise Hotel er nemlig kommet tættere på. Så kører lige turen sådan der. Hvad tror du, hun siger? Du skal til casting! Hvor er det vildt! Fuck, vi skal... Joe! Den er hjemme nu. Den er så godt som halv inde. Okay, vi skal... Værkstedet er der fuld knald på Osamas fødselsdagsfest. Men selvom Osama er en vaskeægte præmieindvandrer, kan der altså godt forekomme danske traditioner, som han ikke er helt bekendt med. Skal du ikke tænde kagen? Undskyld. Det er helt glemt, da. Det må jeg undskylde. Selvfølgelig skal vi også lige gøre. Jamen, vi har bare ikke fødselsdagskager med ild i hjemme i Yemen. Det er bare en kanon dejlig dansk tradition. Det er bare topfestligt. Lufthavnens lægekontor er en af lufthavnens vigtigste poster. Her møder vi Dr. David, der sidder og får sig et nærende måltid inden dagens hårde strabasser. Jobbet som lufthavns læge er et af de vigtigste job i lufthavn overhovedet. Man skal tænke på, at der passerer jo tusindvis af mennesker igennem lufthavnen. Og sådan en dag, og dermed passerer der også tusindvis af sygdomme igennem lufthavnen hver dag, hvis de alle sammen er syge. Lufthavnslægen Dr. David har ikke sit lægetalent fra fremmede. Hvorfor jeg blev læge? Ja, så er mange år siden, men min far var jo svineavler, og min mor var balletdanser. Jeg kom meget tidligt i livet i kontakt med meget store mængder af medicin, og det kunne jeg godt lide. Lars! For helvede, Lars! Så kommer du kraftedeme ud, du, så vi kan komme ud og flyve en tur, du. Lars! Peter Aalbæk Jensen er på vej til filmfestival med den ekscentriske instruktør Lars von Trier. Men Ålens rejsekammerat har låst sig inde på herretoilettet på grund af flyskræk. Hey, Lars, vi skal op og flyve, du! Ja, du, han er pisse bange for at flyve, du. Jeg er sgu personligt, må jeg sige, jeg er ved at bange for broafgiften. Jeg troede fandme, at det var blevet bedre, du, men så har jeg heldigvis lige en lille finde i baglommen til sådan nogle situationer der. Vi gør lige sådan her, du. Så tæller vi der. Nu flyder det sgu med vand, du. Nu drukner du sgu nok snart, lille Lars, du. Du må sgu hellere komme ud nu, Lars. Rig, hvad der kommer vand nu, Lars. Kan du mærke det? For fanden, Lars, kan du mærke du? Det? Du drukner, Lars. Så for fanden, Lars, kan du mærke det? Nu kommer vandet, du. På toilettet arbejder Peter Aalbæk stadig på at få sin angstplagede instruktør Lars von Trier ud at flyve. Nu skal du tænke dig godt om, Lars. Hvor fanden nu går jeg, du? Ej, som jeg går nu. Det var ikke så godt, det her. Hvad? Ved? Er det dig, der stoppede den håndvask her? Ja, fordi jeg er ved at drukne Lars von Trier. Vil du være venlig at følge med her? Ja, men du forstår ikke, det er fordi jeg er lige ved at drukne Lars von Trier, for fanden. Lige inden.
Sidste gang han brugte en halv time på et lokum, du, der skrev han kraftedme i idioterne, du. Filmen, kan du huske den? Der er fandme ikke to dage, der er ens, du. For helvede.